valgt en hvedemark i Vester Nebel, og det er så vores biotop, en hvedemark, og det ligger inden for et vist område, Vester Nebel. God fornøjelse. Nu fortæller Kasper om karakteristika og geografisk Serien er nede i Sydjylland i en by kaldet Vester Nebel, og det der kendetegner Sydjyllands jord, det er, at der er op til 85% sand, og der er op til 35% silt, og op til 25% ler. Og så er der under 10% humus, 0-10%. Og det er det, der kendetegner Sydjyllands jord. Hej. Jeg så ikke. Nå, men nu vil jeg faktisk gerne fortælle jer lidt om de abiotiske og biotiske faktorer. biotiske forhold, altså dyr og planter. Vi starter på dyrsiden, så er der f.eks. sådan noget som regnorme, mus, fugle, de forskellige fugle, rovfugle og små fugle, mus, agerhøns, dræbersnegle, ja, og så videre. Så er der også de forskellige planter, som svampe, hvede, selvfølgelig på en hvedemark, og ukrudt. Og vi starter med regnormen, hvordan den tilpasser sig rigtig godt. Den tilpasser sig rigtig godt på grund af, at den har rigtig god næring i jorden. Der er også derfor, den brugt til at plante i, selvfølgelig, i forhold til hvede. Der er også derfor, at planten giver god næring i jorden. Og hvis jeg med fuglene, de også tilpasser sig rigtig godt, fordi der er de her regnorme, og der er de her biller, som de kan leve af. Og de har god plads til at finde et godt sted at blive skrevet. De abiotiske forhold, altså vejret, og grund til vejret har en stor indflydelse, f.eks. hvis der er, som vi siger, der er storm, eller der er ikke kommet noget regn, så kommer det ikke til at hjælpe afgrøden særlig meget. Det betyder, at afgrøden faktisk ikke kommer særlig højt op, og det kommer til at også have en stor effekt på dyrelivet, eller kan man få bladlus, for de kommer ikke til at noget at leve af. Men for det meste plejer bønder, eller dem, der ejer marken, de plejer for det meste at vande via sprinkler, for at hvis der nu ikke kommer noget regn om sommeren. Og nu vil Jonas fortælle om fødemadder i vores biotop. I fødenet, det er der, du kan se, hvem der spiser hvem. Det startede som regel med en blandet, og vi har et eksempel på vores fødenet i vores biotop lige her. Hvad er fødenet i vores biotop så? Vi starter med planterne, som for eksempel kan være ukrudt, som så bliver spist af bladlus, som så igen bliver spist af guldøjelarverne. Og en guldøjelarve, den bliver udviklet til en guldøje, som så bliver spist af småfugle, som kan være musvit eller en blåmejs, som så igen bliver spist af de større fugle, og det kan så være en spuehøg. Og nu vil Kasper gerne fortælle noget om fødekæden i vores biotop. Det er godt at hele det fungerer. Der er 4 faser i fødekæden. 1. Producenter. Det er de planter, der vokser. De bruger nitrogen og fosfor til at vokse op. 2. Så er der primære konsumenter, som er planteædere, f.eks. bladlus. 3. Så er der sekundære konsumenter, som er kødædere. Og så er der en sidste 4. fase, der gør, at det hele det kører rundt i kredsløb. Det er nedbrydningen. Den sker ved hjælp af bakterier og svampe, som gør, at planterne de får deres fosfor og nitrogen tilbage i jorden. Og jeg glemte et eller andet. Hvor er det? Ups. Sorry. Så er der fordi Jonas, han også gerne fortælle lidt om vores energiflow i biotopet. I økosystemet får der energi er i fotosyntesen, hvor der bliver optaget energi, og energien bliver så fordelt ud til 2 formål. Det ene formål er at lave materialer i form af DNA, kunne det være. Og det andet formål, det er at få lavet respiration. Det er i energipyramiden, hvor vi høster viden og bruger viden, og energien fra den. Og vi bruger energien og selve viden til at opbygge vores knogler, og så bruger vi også noget energi til at opbygge vores muskler. Og når vi bruger vores muskler, så er der noget energitab i form af noget varmeenergi. Ja, det er så vores dokumentar om en hvedemark, eller biotopet, en hvedemark i Vester Nebel. Jeg håber, I kunne lide den, fordi at vi er sindssygt smadret nu. Klokken den har været 10:05 om morgenen. Vi har ikke fået en skid søvn hele natten. Kasper ligger oppe i min seng og er sindssygt smadret. Vi vil bare gerne have færdig med dokumentaren senest så hurtigt muligt, men det skulle tage hele dagen. Jeg vil ikke gøre for dig, så. Men jeg håber, I kunne lide den. I må have en fortsat god dag, for det tror jeg ikke, I får. Vi ses. Drenge, hvad fuck laver I? Altså helt ærligt. I mangler sgu noget. Hvad er klæden? Glemmer du? Energipyramiden er, hvor mennesket høster den.
selve veden og bruger energien fra den. Vi bruger energien og veden til at opbygge vores knogler. Og så bruger vi... det kan jeg ikke huske. Jo. Hold nu det kæft! Energipyramiden, hvor mennesket høster og bruger energien fra veden. Vi bruger veden til at bygge knoglerne op. Og den er hold nu din fucking kæft! Nej. Er det hårdt? Ja, Hvad er klokken? Er jo... Den er jo 04:35. Nej, 25. Jeg kan heller ikke se, hvad klokken er med. Det kan gå fantastisk. 3, så det er sekundære konsumenter, som er dem, der spiser. Toasten er ikke færdig. Toasten er ikke færdig. Fucking. Det er så flot fyr. Er en god dokumentar? Kraftet med en lortevideo. Hey. Jeg kunne lide de klip med Jonas, der er lort. Hold din kæft. Hold lige kæft, din gælling. Du lægger fucking film mig, mens jeg sover. Lille svin. Vi mangler stadig dit klip. Det kan godt være klokken, den er... Hvad er klokken? 2:30? Vi skal være færdige. Stinker toasten. Den stinker ret meget. Så er der noget god toast. Lige præcis. Den er lige så god som den mugne vi fandt. Det er godt, det hele fungerer. Først så har vi plantet og går op. 3. Og fuck, så er du sådan noget i dit hoved? Han sidder bare. Han har bare givet op ham, der har. Fuck dig! Bladlus og larver, de spiser bladlusene. Og så til sidst, så er det de sekundære konsumenter. Det er kød af mennesker, dinosaurer, raptorer. Fuck, hvor langt flot det til. Det er også de abiologiske form. Fuck dig. Der er også nogle små ørne og så videre. Og hvis man går ind i de få af dem, så er der eksempel... Lav batterierne på. Skal vi kigge herovre? Så har laverne eller billerne heller ikke noget at leve af. Og der er også store mængder dyr. Fosfor og nitrogen tilbage i jorden, og så kører det bare i kredsløb.